Hej og velkommen til den her video, hvor vi skal kigge lidt nærmere på division, det vi også kan kalde at dele, eller deling, eller at fordele. Resultatet af et divisionsstykke, det kalder vi en kvotient, og tegnene for division, det er enten de her to prikker, der er over hinanden. Det er det, vi bruger, når vi skriver i hånden. Det kan også være den her, som lidt minder om en brøk, som er det tegn, vi bruger på en lommeregner. Og til sidst så kan det være en skråstreg, som er det tegn, vi ofte bruger, når vi arbejder med division på en computer. Her i filmen der vil jeg først vise, hvordan man dividerer med den metode, som jeg kalder ballonmetoden, eller nogen kan kalde slikkepindsmetoden. Og efter jeg har vist metoden, så vil jeg forklare lidt om, hvorfor den her metode den kan bruges til divisionsstykker. Og det første man gør, det er, at man tegner en cirkel og en streg ned, og det er din ballon eller din slikkepind. Og så har vi et divisionsstykke. Det stykke jeg vil vise jer, det er 135 divideret med 3. Og det du gør, det er, at du skriver dit tal 135 ned langs snoren på ballonen, kan vi sige. Og så skriver du det tal, du skal dividere med, op i selve ballonen. Så 135 divideret med 3, eller delt med 3. Så har du delt dit tal op i 100, i 10'er og i 1'er. Så starter du med at sige 1 delt med 3. Det kan du ikke. Du kan ikke dele 1 i 3 og få et helt tal. Det er det, vi er ude efter. Så det giver 0. Så har du stadig din 1'er til overs, for du har ikke brugt den endnu. Så den sætter du herned. Så siger du 13 delt med 3. Kan du for eksempel bruge din 3-tabel og sige 3, 6, 9, 12. Det kan du så 4 gange. Men fordi det kun giver 12, så har du stadig 1 til overs. Den putter du så herned. Nu står der så 15 delt med 3. Så siger du 3, 6, 9, 12, 15. Det giver 5. Og der er ikke nogen rest. Det vil sige, der er ikke flere tal. Du havde ikke nogen rest. Så har du faktisk svaret herover. Og ligesom det første tal vi skrev, læser vi oppefra og ned, så gør vi selvfølgelig også det her. Så svaret giver 45. Det kan vi skrive op i vores regnestykke. Så 135 divideret med 3, det giver 45. Jeg viser lige metoden en gang til. Jeg har her valgt stykket 672 divideret med 6. Det første jeg gør, det er selvfølgelig at tegne min ballon og skrive det første tal, 672 her. Oppe i ballonen, der skriver jeg det tal, jeg skal dividere med. Når jeg så går i gang, så starter jeg med at sige 6 divideret med 6, og det er jo 1, så det skriver jeg herovre på den anden side. Så er der ikke nogen rest, så nu går jeg bare videre med det næste tal, der står, som jo så er 7. Så siger jeg 7 divideret med 6. Det kan vi en gang, altså 7 delt i 6, det kan vi en gang, og så har vi jo 1 i rest, for det giver jo kun 6. Jeg har kun brugt 6. Så står der nu 12 delt med 6, det kan vi 2 gange, så skriver vi 2. Vi har ikke flere rester, vi har ikke flere tal, så vi er faktisk færdige med at regne. Det vil sige, 672 delt med 6, det giver 112. Så sidder du forhåbentlig og tænker, super fin metode, super nem metode at forstå, men hvad gør jeg, hvis jeg har et decimaltal, altså et tal, der indeholder et komma? Hvordan skal jeg så bruge den her metode til at dele? Man gør faktisk det samme, man tilføjer dog en lille streg. Så man starter med at tegne sin ballon, og så kan man skrive sit tal 122, og når vi så når til kommaet, til decimalerne, så sætter vi en streg, og så skriver vi decimalerne nedenunder stregen. Så jeg skriver 6 her. Oppe i ballonen skriver vi som før, det vi skulle dividere med, 2. Så gør vi som vi gjorde de andre gange og siger 1 delt med 2. Det kan vi ikke gøre for et helt tal, så det giver 0. Så rykker vi 1'eren herned. Nu står der 12 delt med 2, det giver 6. Og der er ikke nogen rester, der er ikke noget til overs. 2 delt med 2, det giver jo 1. Nu kommer stregen, og den betyder ikke noget lige nu.
Fordi vi rykker bare ned og gør præcis det samme, som vi har gjort før, og siger 6 delt med 2, det giver 3. Nu har vi ikke flere tal, vi har ikke flere rester, det vil sige, at vi er færdige med at regne. Og vores resultat står som før herover, og det står lodret. Det vi så skal huske, når vi skal finde vores tal, det er, at det her, den her streg, den betyder komma, den gælder for kommaet. Vores resultat er altså 61,3. 122,6 divideret med 2 giver altså 61,3. Når vi dividerer, kan vi også komme ud for en situation, hvor vi har at gøre med et helt tal, men resultatet bliver et decimaltal. Og der gør vi præcis det samme, som vi har gjort de andre gange. Vi tegner vores ballon, og vi skriver vores tal. 334 delt med 4. Så går vi ellers i gang med at regne og siger 3 delt med 4. Det kan vi ikke få et helt tal, så det er 0. Så de 3 der, dem har vi til overs. Dem skriver vi herned. Så siger vi 33 delt med 4. Så kan vi bruge vores 4-tabel og sige 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Og så kan vi ikke komme længere, for så går vi over. Det vil sige, at vi giver 8 gange, og så har vi jo 1 i rest, for vi kommer kun op på 32. Det giver jo så 14 som det næste regnestykke, og der kan vi jo gentage vores 4-tabel og sige 4, 8, 12, og vi kan ikke komme længere. Det kunne vi altså 3 gange, men nu har vi jo en rest, der var jo 2 af de her, vi ikke fik brugt. Og det er nu, vi skal til at tegne vores kommastreg igen. Vi har ikke flere tal, så kan vi ikke bare rykke ned. Når vi tegner kommaet, så skal vi huske, at vi må skrive lige så mange nuller bag et komma, som vi har brug for. Det kan være 1, det kan være 3, det kan være rigtig mange. Nu skriver jeg bare 3, så har vi i hvert fald nok. Så skriver jeg, at de 2, jeg havde til overs, dem rykker jeg herned. Så nu er det faktisk blevet til decimaler bag ved kommaet. Så nu står der 20 delt med 4. Kan vi gentage vores 4-tabel og sige 4, 8, 12, 16, 20. Det kunne vi 5 gange. Og der er ikke nogen rest, så der er ikke noget, vi skal rykke ned. Det vil sige, nu er der ikke flere tal, og der er ikke flere rester, og så er vi faktisk færdige med at regne. Og som før gælder det jo, at vores tal står lodret på højre side af ballonsnoren. Det vil sige 334 delt med 4, det giver 83,5 eller 83,5. Nu har vi kigget på, hvordan man bruger metoden. Men det kan jo også være meget rart at vide, når man bruger en metode til at regne, eller en algoritme, som vi også kan kalde det. Så det er meget interessant at vide, hvorfor virker den her metode. Og det vil jeg prøve at forklare med et eksempel her. Regnestykket 214 divideret med 4 kan være godt til at vise vores eksempel. Vi skriver jo stykket op her 214, og så skriver vi 4 op i ballonen. Og når vi skriver det på den her måde, så kan vi jo sådan set sige, at det vi har gjort, det er, at vi har delt tallet op i 100'erne, i 10'erne og i 1'erne. Og det kan være super brugbart at visualisere sig det her som penge, som 1 kroner, 10 kroner og 100 kroner sedler. Og det kan også være en god strategi, hvis man skal forklare det for børn, og bruge de her visualiseringer, eller faktisk have remedierne, så man kan kigge på det på den måde. Når vi så siger, jamen 2 divideret med 4, så siger vi jo egentlig 2 hele 100 kroner sedler delt mellem 4 personer. Det kan vi ikke gøre og give dem en helt 100 kroner seddel. Det er der ikke nok til. Så de får 0 100 kroner sedler hver. I stedet for så tager vi de her 200 kroner sedler og veksler dem til 10'ere. Det giver os jo 20 10'ere. Så vi sætter et total her foran, så er det samme som at have sagt 20 10'ere, som vi har vekslet, plus den ene vi havde, jamen det giver os 21 10'ere. Nu siger vi jo igen, okay, 21 10'ere delt ud i 4. Men det kan vi godt, så får de jo så 5 hver. Men der er 1 til overs. Den hele 10'er, den kan vi ikke bare give dem. Den er vi nødt til ligesom at dele ud i 1 kroner, før vi kan fordele pengene. Så vi siger, okay, vores ene 10'er, den veksler vi så til 10 1 kroner. 10 1 kroner plus de 4, vi allerede har, det giver os jo 14 1 kroner. Så vi okay, 14 1 kroner delt mellem 4.
Det kan vi godt, de kan få 3 hver. Men hov, nu er der 2 1-kroner til overs. De 2 1-kroner, dem er vi jo nødt til at veksle til øre. Og det er der, vi får kommastregen ind, decimalerne ind. Og det er jo 214, det er jo det samme som 214,00000. Så alle de der nuller, dem må vi jo gerne sætte på. Det ændrer ikke på værdien af tallet. Vi havde 2 1-kroner til overs, dem veksler vi til øre. 2 1-kroner, det giver os 20 10-øre. Nu er vi jo nede i 10. Så 20 10-øre, som vi har vekslet. Og vi havde ikke nogen i forvejen, så nu har vi bare 20 10-øre, eller 20 10-dele, hvis vi sådan taler ren matematiksprog. De 20 10-øre, som vi ligger inde med, dem kan vi jo godt fordele mellem de 4 her. De kan få 5 hver. Og så har vi jo ikke flere penge tilbage. Vi har ikke flere af de mønter og sedler, vi startede med. Vi har ikke flere af dem, vi har vekslet. Og så er vi jo færdige med at regne. Og så står svaret jo herovre. 53,5 eller 53,5. Og ja, sådan virker metoden, ligesom det er det man gør, det er det man kan. Og man kan sige, når man dividerer, så starter man altid forfra i regnestykket, altså med det højeste af tallet, det største. I det her tilfælde 100'erne, det kunne også være 1000'er, eller hvad man nu, hvor stort ens tal nu er. Hvor når man plusser og minuser og ganger, så starter man typisk bagerst i tallet, fordi vi har brug for at veksle op til noget større, eller låne for noget større og veksle ned. Hvor her, der har vi brug for at fordele det største vi har, så vi kan veksle det ned til noget mindre. Så på den måde, så kan man simpelthen bruge sådan en her metode til at dividere. Jeg håber, at den her video gør jer lidt klogere på ballonmetoden eller på division generelt. Og ellers vil jeg bare sige tak, fordi I så med.